Velkommen til Talkongerne med Lars Erik Skovgaard og Bo Skriver. Vi er tilbage efter en lille pause og har en række interessante emner, vi i dag ser på. Først ser vi på skatteopgørelsen, som jo her ved nytårstid er ret interessant. Dels hvad du kan nå at rette inden året er omme, og dels hvad det er, du skal være opmærksom på at få rettet op på, inden det nye skatteår begynder. Vi ser på en ny 500-kroneseddel, som er kommet i Danmark. Vi ser også på Bitcoin, der er meget tæt på at slå sin gamle rekord fra december 2017. Derudover har vi en spændende gennemgang af forsvarsbudgetter i verden. Det er sådan, at svenskerne har valgt at øge deres forsvarsbudget med 40%. Vi sammenligner, hvad de enkelte lande bruger på forsvar. Sidst i podcastet har vi talgryden med flere interessante tal. Vi skal se på skatteforholdene og de forhold, som en lønmodtager skal se på i sine skatteopgørelser lige nu. Ja, det er 5,1 millioner danskere, som netop har modtaget deres forskudsregistrering i deres e-boks. Og det er altså et bud på, skattevæsenets bud på, hvad de forventer, man har af indtægter og fradrag til næste år. Og der er flere ting, man skal være opmærksom på, hvis man har foretaget sig nogle ting i løbet af i år. Og hvad kan det være? Ja, det kan for eksempel være, hvis man har en ejerbolig og har omlagt sin boliglån. Det er der rigtig mange, der har gjort. Der har været flere bølger af konverteringer, som det hedder, hen over 2020. Så der er blevet lagt tusindvis af boliglån om. Og noget, der har været meget populært, det er at hoppe fra et fastforrentet 2% lån til et fastforrentet 1% lån. Hvis man har gjort det, så er ens renteudgifter faldet med ca. 10.000 kroner for hver ene million, man skylder væk. Og det betyder altså, at man får 10.000 kroner mindre i fradrag. Hvis man ikke justerer det på ens forskudsregistrering, så risikerer man at få en restskat på ca. 3.000 kroner for hver ene million, det handler om. Men der er ikke kun mange, der har omlagt lån. Der er også mange, der har handlet boliger. Vi har haft et rekordår for bolighandler. Og det er også noget, man skal registrere på sine forskudsopgørelser. Endelig så er der også, nu snakkede jeg lige før om de fastforrentede lån, der er også mange, som automatisk har fået eller vil få en lavere rente på deres variabelforrentede lån. De bliver fastsat lige her i den her tid også, og det skal man så også gå ind og justere til på sin forskudsopgørelse. Men det er vel næppe så store beløb, der bliver ændret der, er det det? Renterne er faldet ret meget gennem 2020, og det er faktisk langt de fleste variabelforrentede lån, de er nede i nu har minusrenter. Så det kan godt være ret store summer, vi snakker om. Der er også nogen, der er gået fra de her F5-lån, hvor renten bliver justeret hver 5. år. Der var renten en del højere for 5 år siden, og den bliver nu meget lavere, så de skal i hvert fald ind og kigge på deres forskudsopgørelse og justere noget til. Og det er i øvrigt i felt 483, at man justerer eller retter sine renteudgifter. Er der andre ting, man skal være opmærksom på? Ja, jeg vil sige, at man skal være opmærksom på en anden ting også, og det er ens transportfradrag. Man har et transportfradrag i dag, hvis man har mere end 12 km til sit arbejde. Og det har man, hvis uanset om man kører, går eller cykler eller kører sammen med sin nabo, eller hvordan man kommer frem og tilbage til sit arbejde. Men der er rigtig mange virksomheder, som er gået over til hjemmearbejde her under coronakrisen. Og det er noget, der vil fortsætte i 2021. Codan for eksempel, altså den store forsikringskoncern, de har lige meldt ud, at halvdelen af alle deres ansatte skal arbejde hjemme mindst 2 gange om ugen hele næste år. Og det gør de, det er noget, de beder dem om, fordi der har simpelthen været gode erfaringer med hjemmearbejde i år. Folk de er meget glade for at arbejde hjemme, og direktøren i virksomheden, han siger, at de kan se, at der kommer mere innovation og meget mere produktivitet, højere produktivitet, når folk arbejder hjemme. Så det er noget, de gerne vil fortsætte med. Og det er også noget, der gør, at de måske kan spare noget dyr husleje, fordi at de ligger på en prominent adresse derinde ved Vesterport. Og der har de planer om at forlade noget af den bygning og flytte et andet sted hen. Og det her, det er jo så bare et eksempel, fordi sådan er der mange andre virksomheder, der også har meldt ud. Der kommer mere hjemmearbejde, og man er kun berettet til det her transportfradrag, hvis man rent faktisk kører eller cykler, eller hvad man nu gør, fra sit hjem og til sit arbejde. Hvis man arbejder hjemmefra, er man ikke berettet til transportfradraget. Ja, og det kan nemlig også give et skattesmæk, så det er det, der ikke er enormt sjovt at få. Det hader vi jo alle sammen.
Det er ikke så sjovt, nej. Ja, det kan det, fordi så bliver dit fradrag jo mindre, og det betyder, at du skal betale mere i skat, ikke? Og så er der så også alle mulige andre småting, som man selvfølgelig skal være opmærksom på sin forskudsopgørelse. Det hvis man er blevet arbejdsløs, for eksempel, eller man har fået et bedre betalt job, man har fået en bonus, at man er blevet skilt, at man har øget sin indbetaling til pensionsordninger. Der kan være så mange ting, ikke? Men de ting, der bliver nævnt først omkring låneomlægninger, bolighandler og så det her transportfradrag, det er nok nogle af de store ting, som flest vil blive eller ramt eller påvirket af, må man sige. Der er selvfølgelig også en fordel ved, at man jo så, når man heller ikke lader sig transportere, heller ikke har udgifterne til den transport, enten til benzin i bilen eller til et rejsekort. Ja, helt sikkert. Det er også det, at det skal at fradraget er der for. Det er jo for at, ligesom at kompensere en del af de udgifter, der er. Ikke? Men det er klart, det sparer man noget på. Vi skal se på mere skat, og det handler om en rapport, som Danmarks Statistik har udgivet omkring opkrævning af danske skatter. Hvad har du set på, Lars Erik? Det er 190 sider. Så meget fylder en bog i A4-format, og alle de skatter og afgifter, der bliver krævet op herhjemme. Det er en meget detaljeret optælling, som Danmarks Statistik laver en gang om året, og her kan man altså se, hvor alle de omkring 1080 milliarder kroner, der kommer ind i skatter og afgifter, kommer fra hvem der betaler dem, hvor meget de betaler dem, hvornår de betaler dem, og hvordan de betaler dem, osv. osv. Den her enorme sum svarer til, at vi har et skattetryk på 46%, og skattetrykket viser, hvor meget skatter og afgifter udgør i forhold til vores bruttonationalprodukt, BNP. Danmark har verdens næststørste skattetryk, kun overgået af Frankrig. Det er så meget som 173.000 kroner hver eneste indbygger i snit betaler i skat herhjemme. Svenskerne betaler i snit 153.000, tyskerne 117.000, mens de i Storbritannien er nede at betale 90.000 kroner per borger i gennemsnit. En rigtig stor del af de her 1.089 milliarder kroner ryger hurtigt retur til borgerne igen i form af indkomstoverførsler. Det er eksempelvis til pensioner til ældre, SU til unge, dagpenge til arbejdsløse, førtidspension til syge og andre grupper, som lever af penge fra den offentlige kasse. Trækker man de penge fra, så har Danmarks Statistik opgjort et såkaldt modificeret skattetryk herhjemme, som er på 30,5% af BNP. Indkomstskatterne er den største indtægtskilde for de offentlige kasser. De udgør 65% af de samlede indtægter. Afgifterne, hvor momsen er klart den største post, følger lige efter med 30%, og de tilbageværende 5% kommer især fra ejendomsskatter, altså grundskyld og ejendomsværdiskat på boliger. Afgifter er der mange af i Danmark. Man kan tælle i hvert fald 55 forskellige afgifter op i publikationen, og det er blandt andet på biler, benzin, batterier, chokolade, tobak, is og kaffe. Men vi har også afgifter på eksempelvis svovl, dæk, sikringer, vand, engangsservice, plastikposer, glødelamper, lysstofrør, forsikringer, forskellige slags spil og mange andre småting. I alt 323 milliarder kroner bliver der krævet op i afgifter herhjemme om året. Man kan også se, hvor meget folk i gennemsnit betaler indkomstskat ved forskellige indtægtsstørrelser. Og her er det sådan, så man typisk betaler 32% indkomstskat, hvis man tjener 300.000. Tjener man 500.000, betaler man typisk 34%, og har man en indtægt på 1 million, så er det i gennemsnit 43% man betaler. Der er mange tal i publikationen, blandt andet også for, hvor mange der betaler restskat eller for overskydende skat retur. Og her er det måske lidt sjovt at se, at der i 2009 var 12.000, som fik mere end 100.000 tilbage i for meget betalt skat. 9.000 fik omvendt en restskat på over 100.000. Men langt de fleste, faktisk næsten 9 ud af 10 eller deromkring, de får både restskatter og overskydende skatter på mellem 1.000 og 5.000 kroner. Så de store summer ind og ud af kassen der, det hører til de lidt mere usædvanlige ting. Man kan også se, at der samlet set er restancer til den offentlige sektor på næsten 85 milliarder kroner. Det er især virksomheder, der er i restance, blandt andet med betaling af moms og A-skat fra deres ansatte. Men private personer skylder også næsten 28 milliarder til den offentlige sektor, og der er også restancer på blandt andet vægtafgifter og andre småting for 1,4 milliarder. Men hvad er en skat så egentlig? Det her Danmarks Statistik defineret i starten af publikationen, og det gør de på denne her måde. Skatter og afgifter defineres som obligatoriske ydelser, som tilskrives offentlig forvaltning og service, uden at denne til gengæld giver nogen specielt dertil svarende modydelse. Slut. Så ved vi det. 185 sider at blive klogere på, hvis man er interesseret i skatter og afgifter.
Har du øvrigt set, Bo, at der er kommet en ny 500 kroner seddel? Ja, jeg har lagt mærke til det, og den er jo egentlig meget flot og meget mere avanceret. Hvordan kan det være, at man laver sådan en 500 kroner seddel? Ja, den er meget flot, men den ligner den gamle stort set til forveksling. Det er kun nogle sikkerhedselementer, der er udskiftet. For eksempel er der sådan en rød stiplet linje midt på sedlen cirka. Den er blevet meget mere tydelig. Og så er der også nogle af de andre sikkerhedselementer, der er blevet gjort mere kraftige. Og som noget helt nyt, så har man så også lavet et føleelement på den her seddel. Det er sådan en lille trekant, som folk, der ikke ser så godt, de kan lade tommelfingeren glide hen over, så vil de kunne mærke, at der er en trekant på den her seddel. Og den her 500 kroner seddel, det er den første, der bliver udskiftet. Alle de andre sedler, de skal også udskiftes. Og de vil også få et føleelement med nogle andre symboler på, sådan så man kan adskille dem fra hinanden. Og det interessante er, at sedlen her er faktisk den første, der ikke er trykt i Danmark. Den er lavet på en pengemaskine i Frankrig. Ja, nej, jeg mener at faktisk, at de noget tid har været trykt i Finland, men rigtig nu er Danmarks Nationalbank valgt at lade dem trykke i Frankrig. Og det er formentlig hos den franske nationalbank i Paris, at de bliver trykt, men det er ikke noget, der sådan står med flammeskrift nogen steder, fordi det er sikkert en hemmelighed, men det er formentlig den franske centralbank, der trykker dem. Og grunden til det er faktisk fordi, at man kan spare penge på at lade dem trykke i udlandet. Fordi brugen af kontanter i Danmark, det er faldet meget væsentligt de senere år. Så det kan simpelthen ikke betale sig for Danmarks Nationalbank at drive hele det der store seddeltrykkeri nede i Havnegade mere. Så derfor har man valgt at udlicitere den her opgave til nogle andre centralbanker i verden, og det er altså lige nu Frankrig, der gør det for Danmark. Jeg skal lige rette dig. Der er ikke trykt pengesedler i Finland. Der er præget mønter i Finland. Okay, så bliver jeg så klogere. Jeg ved i hvert fald også møntproduktionen, ja, den blev udliciteret for nogle år siden. Ja. Men det er rigtigt, den kom ind, den franske, som den første på de pengesedlen. Det er rigtigt. Jeg skal også lige tilføje, at når man jo laver bedre sedler, så er det fordi, at man jo til stadighed oplever, at der er nogen, der forsøger at lave fotokopier af pengesedler og bruge dem i butikker. Og der har faktisk været 2 tilfælde her inden for de sidste 1,5 måned, hvor der er forsøgt brugt 1000 kroner sedler i Danmark. Okay. Ja, det er jo en proces, der har været i gang i mange, mange år. Det her med, at man hele tiden prøver at lave bedre og bedre og mere og mere sikre sedler. Og det er jo lidt en kamp med computerteknologien og så videre, dem der vil svinde, ikke? Fordi muligheden for at svinde, de bliver også bedre og bedre i takt med, at man kan købe gode scanner og alt muligt elektronisk udstyr for billige penge, ikke? Så det er noget, Nationalbanken har kæmpet mod i mange år. Men ellers så er det sådan, at brugen af kontanter er meget hastigt for nedadgående. Faktisk så sådan antallet af kontante handler var for 10 år siden på omkring 780 millioner om året i danske butikker. Det er nu kun 340 millioner, så det er mere end halveret. Og det er sådan, at i dag er det kun cirka 16% af alle handler i fysiske butikker, som bliver betalt kontant. For 10 år siden var det næsten 50%. Og det er især de ældre, som de ældre bruger stadig kontanter i størst omfang, men det er især dem, som er gået over til andre betalingsformer. Der har været en meget, meget stor nedgang i ældres brug af kontanter. Det er faktisk faldet fra 40 til cirka 20% på 10 år. Men stadigvæk er de unge langt foran. Kun 4% af alle de betalinger, som unge foretager, de er med kontanter i dag. Og det var på cirka 16% for 10 år siden. Ja, det der også er interessant, er jo så også, at coronakrisen har betydet, at endnu flere betaler med et kort. Og det er så også fordi butikkerne opfordrer til, at man primært betaler med kort mange steder. Ja, vi skal undgå det der med, at man rører med pengesedler, der suser rundt mellem mange forskellige mennesker, og så måske spreder noget smitte. Så det er nok meget godt at holde sig til det kontaktløse dankort eller andet betalingskort. Men i øvrigt så spørger mange tit, hvad er det egentlig, vi skal med alle de her 500 kroner sedler, om det er sort arbejde, det bliver brugt til eller hvad. Men der er jo lavet nogle undersøgelser, som viser, at det sorte arbejde, det ikke er sådan
i fremgang. Det har faktisk været stagneret gennem en del år. Og Danmarks Nationalbank, de har lavet en undersøgelse, en opinionsundersøgelse, hvor de har spurgt folk, hvad det er, de bruger de her store sedler til. Og der bliver der svaret, at rigtig mange af dem bliver brugt til gaver, og der er mange, der giver lån til familie eller venner. Og så er det så noget med, at når man har været måske ude at spise, eller haft nogle udgifter i forbindelse med rejser og lignende, at man deler regninger, at man så modtager penge fra sine venner eller familie for at dele regninger. Og endelig er der også en del, som svarer, at de bruger de her store sedler til betalinger for forskellige varer eller ydelser, som man køber af nogen, man kender, eller altså handel mellem private, ikke, af forskellige art. Vi skal snakke lidt mere om penge. Den her gang om kryptopenge. Det handler om, at bitcoin er faktisk de seneste uger sust op i kurs. Sådan at man i dag skal betale 117.000 kroner for en bitcoin. Og det vil sige, at bitcoin faktisk er tæt på at nå sin gamle rekord, som var 124.500 kroner. Ja, jeg er ikke helt sikker på, at jeg har forstået det der bitcoin-bog, så du skal lige fortælle, hvor kan man egentlig købe en bitcoin henne? Ja, du skal købe dem hos nogen, der handler med bitcoin. Og dem finder du så på nettet. Og det er så nogle banker eller nogle børsmælere eller hvad? Man køber dem ligesom en aktie, eller hvordan kan man vide, man betaler den rigtige pris for den her bitcoin? Ja, først og fremmest skal du slå op, hvad kursen er på de steder, hvor man registrerer, hvad bitcoin koster. Men det er rigtigt, det er sin sag at skulle losse 117.000 kroner ud over rampen i den tro på, at man så får en virtuel valuta. Ja, fordi nogle gange har man lidt mistænkt på, det er sådan nogle lidt suspekte steder, der sælger de her bitcoins. Er det en rigtig opfattelse, eller hvad? I virkeligheden vil jeg sige, jeg har ikke rigtig hørt om nogen, der er blevet snydt, men jeg vil dog råde til, at man, hvis man vil købe bitcoin, sørger for at spørge nogen, man har tillid til. Altså man starter med at spørge nogle venner, der måske har købt eller handlet med bitcoin, så man finder ud af, hvad har du gjort? Ja, fordi det er trods alt en del penge, og det er jo ikke noget, man køber i sin normale bank. Den kan man formentlig ikke købe bitcoin gennem, går jeg ud fra. Men rigtig nok, jeg har godt set den afsted meget i kurs. Og hvis man så køber den, så kan man så håbe på, at den stiger endnu mere, eller man kan bruge den til at handle med på nettet. Er det korrekt opfattet? Det er rigtigt. Faktisk kan du få tilknyttet en app i din mobiltelefon, og så er der nogle få steder, hvor du i dag kan betale med bitcoin. Nu er bitcoin-kursen jo så høj, at du kommer aldrig af med en hel bitcoin nogle steder, så du betaler med en 10.000 del af en bitcoin, når du skal betale en eller anden vare. Men der er så også de senere år, har jeg set, kommet mange andre af de her såkaldte kryptovalutaer. Ikke? Der er jo efterhånden, jeg tror, både 40-50, hvis det ikke er endnu flere forskellige, man kan købe, hvis man vil våges ud i det her marked her. Jeg tror faktisk, vi er helt oppe på omkring 1200 kryptovalutaer. Og nu snakkede vi om sorte penge før, men kan vel ikke udelukke, at det her det er også en anden måde at undgå skattebetalinger og så videre på, at man benytter sig af sådan nogle lidt alternative betalingsformer. Fordi at jeg modtager med mellemrum på min e-mail nogle forskellige trusselsmail, hvor der står, at de vil nærmest vælte uhyggeligheder ned over mig og smadre min computer, jeg ved ikke hvad, hvis jeg ikke indbetaler en eller anden stor sum i bitcoin på deres konto. Og det er noget, de så i gåseøjne vil hjælpe mig med at undgå af de her ting. Og det er selvfølgelig noget svindel og bedrageri. Og jeg tænker, at de gerne vil have de her penge i bitcoin, netop fordi, at de så ikke kan spores, hvor de ender henne pengene. Er det ikke meget rimeligt at tænke på den måde? Der er jo nogle banditter derude, der prøver på at udnytte den nye verden, som ingen rigtig kender noget til. Det bedste, man kan gøre, når man får den slags trusler, det er enten helt at ignorere dem og slette dem, eller gå til politiet, hvis det virkelig ser meget alvorligt ud. Jeg har faktisk modtaget mail af den her type sådan regelmæssigt ret hyppigt, og jeg har sendt 2 gange til politiet en besked om det, men de har ikke svaret overhovedet, så jeg går ud fra, at det ikke er noget, de gider at bruge tid på. Jeg er sikker på, at de gider at bruge tid på det, men det er ikke sikkert, at de føler, der har tid til også at tale med alle dem, der sender sådan en mail. Men jeg synes, det er fint, at man sender det ind og rapporterer det, så kan politiet bedre vurdere selv, hvad det er,
de skal gøre noget ved. Lige præcis, og så kan det være, hvis de modtager tilstrækkeligt mange mails fra andre, der modtager samme type mail fra samme afsender, at de så måske vil gøre noget ved det. Men det er jo også noget, der kommer, jeg kan se det her, det kommer er skrevet på dårlig engelsk og kommer fra udlandet, så det er måske slet ikke det danske politi, men i virkeligheden myndigheder i andre lande, der skal efterforske det. Men hvorom alting er, det her med bitcoin, det er spændende, og nogen mener måske, at vi på et tidspunkt, at de her kryptovalutaer vil overtage de pengesedler, vi snakker om før, fra de nationale centralbanker og overflødiggøre dem. Så det er en spændende udvikling, der er i gang, og det er noget, man skal holde øje med at snakke om, fordi det er næppe noget, der forsvinder. I hvert fald har Kina oprettet deres egen digitale yuan, og jeg mener også, at Sverige er på vej med, eller har etableret en svensk krone, der er rent digital. Ja, det er en spændende udvikling, hvor ligesom autoriteter og myndigheder bliver nedbrudt. Det er noget, man ser på mange områder, og nu er måske også centralbankerne ved at blive undergravet af den her elektroniske nye verden. Men lad os se, hvor det bliver hen af. Det bliver meget spændende at følge med i. Jeg skal også lige tilføje, at hvis du en dag vil sælge, for eksempel, hvis du har en bitcoin, der er steget kraftigt i kurs, og du så vil have den ud i gode danske betalingskroner, så er det sådan, at de børser, eller de steder, hvor du sælger dem, der er de meget påpasselige med at bede om dit CPR-nummer, og at du gør det nærmest via NemID og så videre, at det bliver registreret, og det er noget, der bliver indrapporteret til skat. Du har haft en fortjeneste på flere 100.000 kroner, så kan du næppe undgå at skulle betale skat. Okay. Det lyder da lidt betryggende, fordi de er selvfølgelig også interesseret i, at de ikke får et rygte, som om, at det er sådan nærmest sådan et desperado-land, hvor man kan lave hvad som helst og svindle og bedrage i den store stil, bare man bruger den der kryptovaluta. Så det er helt fint, synes jeg. Vi skal se på forsvarsbudgetter, og det skal vi, fordi svenskerne har besluttet, at de vil øge deres forsvarsbudget med 40%. Det gør de så selvfølgelig, fordi de er lidt bekymrede omkring situationen i Østersøen og omkring, hvordan Rusland opfører sig. Danmark har haft en lang diskussion med Donald Trump omkring vores forsvarsbudget. Vi har sådan cirka betalt 5.000 kroner per dansker til forsvaret. Svenskerne har ligget et pænt stykke nede, men kommer så til lige præcis at overhale danskerne, så de altså betaler 5.200 kroner per svensker. Altså danske kroner per svensker. Og hvis vi skal se på, hvilke lande, der faktisk har de største forsvarsbudgetter i verden, så er det ikke uventet Israel, der betaler 15.500 kroner per israeler. Amerikanerne betaler 14.000 kroner, Singapore 12.000, Kuwait 11.500. Og på en 7. plads finder vi så Norge med 8.200 danske kroner. Sydkorea betaler 5.400 per sydkoreaner. Og Danmark ligger der midt i top 25 med de 5.000. Frankrig kommer på 4.800, Storbritannien med 4.500. På en 21. plads finder man så tyskerne, og de betaler 3.700. Og det er faktisk det niveau, som svenskerne også har ligget på indtil nu, men så altså topper op med en 40% højere betaling. På en 25. plads, der ligger russerne med 2.800 per russer. Og kineserne, dem vil du selvfølgelig gerne også vide noget om. De tal, vi har, viser, at de bruger 1.150 kroner per kineser per år på at forsvare sit land. Og spørgsmålet er selvfølgelig, om det tal er til at stole på, fordi det er jo sådan set kineserne selv, der oplyser tallet. Spørgsmålet om, hvad tallene de egentlig siger os, ja, noget siger de vel. De siger jo noget om, hvordan vi ligesom ser på verden, og vi tager os råd til at øge forsvarsbudgettet, betyder jo også, at vi gerne vil agere i en verden, der bliver mere og mere utryg. Men nu ved du i hvert fald, hvad dine skattekroner går til, hvad angår forsvar. Og kilden til tallene, det er Wikipedia. Og nu skal vi til talgryden, vores indslag med en række interessante tal. 14,4 millioner kroner. Så meget har entertaineren Anders Lund Madsen betalt for et nyt hus, han lige har købt ved Lyngby Sø, med direkte udsigt til Lyngby Sø. Det er på 174 kvadratmeter. Vi har tidligere her i Talkongerne snakket om, at han var ved at sælge et rækkehus på Østerbro til 16,5 millioner kroner. Og det rækkehus, det har han stadig til salg. Så han må have en ret god formue, eller en god bankforbindelse i hvert fald, siden han er i stand til at ligge inde med 2 så dyre villaer, som han ser ud til at gøre lige for tiden. Og så i øvrigt skal vi lige
ønsker ham tillykke også, fordi Anders, han er lige for nylig blevet far til sit 7. barn, og han har givet de her børn nogle meget sjove navne, synes jeg, så dem vil jeg lige nævne. Den sidste her, som er en lille pige, hun skal hedde Vild, og hans tidligere børn, som han har med 2 forskellige kvinder, sin nuværende hustru og sin tidligere hustru, den ene hedder Sofie My, den næste hedder Bjørk, så der er en, der hedder Storm, der er en, der hedder Mode, der er en, der hedder Stærk, og der er en, der hedder Fri, og nu er der så også en lille ny en, der hedder Vild. Det er der nogle sjove navne, er det ikke, Bo? Jo, navnene er meget kreative. Spørgsmålet er, om folk kan finde ud af, om det er drenge eller piger. Det må man sige. 81 milliarder kroner kom der mere ind i skat i 2019 i forhold til 2018. Den samlede danske skattebetaling er endnu en gang i rekord, og det er fordi der i 2019 kom 1089 milliarder kroner ind i de offentlige kasser, det var politikken. Det er en stigning på godt 8% i forhold til året før, hvor skattebetalingen for første gang nogensinde rundede 1000 milliarder kroner. Mere end 4 millioner kroner. Så meget skal Sylvester Stallone angiveligt have for bare et af en masse uger, som han har sat på auktion. Det er her den 12. december i år, at det store internationale auktionshus Philip Auctions, som oprindeligt stammer fra London, men som har afdelinger både New York og Tokyo og alle mulige andre fine steder i hele verden. Det er dem, der holder den her auktion over de her helt særlige uger. Og Stallone, han er jo kendt for blandt andet at være Rambo i nogle af sine film, og efterhånden blevet en lidt ældre herre, men han har åbenbart været meget, meget glad for ure, og et af dem, han sætter til salg, det er et meget specielt et, som han tit er blevet filmet med, som har sådan en kraftig glas, et dobbeltlags glas, og imellem de her 2 lag glas, der findes der sådan et stort guldfarvet dødningehoved. Et stort bronzefarvet dødningehoved. Og det ser meget spektakulært ud. Det hedder Richard Mille. Det er et RMO 5201 model, som der kun skulle have produceret 30 eksemplarer af. Og det er vurderet til et sted mellem 2,2 og 4,4 millioner danske kroner. Men det her, det er altså bare et af mange af hans uger, som han gerne vil af med nu. Han har også selv lagt navn til en del alle mulige modeartikler, sportstøj, sportssko, dufte, alle mulige ting, som bliver solgt under hans navn, fordi han er verdenskendt og en, som mange ser op til eller beundrer. Du har lyttet til Talkongerne med Lars Erik Skovgaard og Bo Skriver. Vi er nu at finde på alle de store platforme for podcasts. Tak fordi du lytter.